Husk at like alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Og det er bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Fordi jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Det er bare lige så, jeg ved det. Han fodrede dem og strøede dem. Han havde faktisk travlt hele tiden. Ja. Vi sluttede vores besøg med at spise. Kitty serverede pærevælling. Og så er det, at vi kan afsløre, at Kitty har en bib. Mange gange om året kører hun de få kilometer til Trudsholm. Oftest alene. Hun har nøglerne til herregården. Kitty er nemlig oldfrue på Trudsholm. Og det er historien i det her program. Sådan der. Så bliver alarmen slået fra, og så skal vi først høre bare lidt om Trudsholm. Det er ejeren, ja. Greve Johan Schiel, der